Altså, dialogens værdi sammenlignet med envejskommunikation er simpelthen en helt anden. Altså, fordi jeg sidder og sidder og morer mig over, når folk de sidder og ser debatprogrammer, og sidder og begynder at debattere med. Det er sådan lidt, jamen, de kan jo ikke høre dig. Altså, de kan ikke reagere på det. Du kan bare sidde og føle dig magtesløs. Eller råbe af nyhedsoplæseren, at han er en idiot. Eller sidde og råbe af dommeren i en fodboldkamp. Altså, det, i virkeligheden er vi jo til grin, når vi gør det. Selvfølgelig er det jo en udvikling, når du går hele vejen tilbage i mediehistorien. Altså, så er det jo højere og højere grader af teknologi. Både hvad angår bredde og hvad angår detaljegrader af kommunikation. Men internettet er jo ligesom den der singularitet, hvor hov, nu skete det fandme. Nu kan vi nå alle på samme måde, som vi kan nå vores nabo. Ja. Det virker nu, bare, som om folk ikke har fattet det endnu. Altså, at de ikke har opdaget, at den her mulighed ligger der. Jamen, til en vis grad, altså, det kan skyldes mange ting. Altså, højst sandsynligt bare, at du er en early adapter, og du ligesom har en mentalitet, når nu det her er så utrolig powerful, til stede gratis og velforklaret, ikke, hvor mange tusind instruktionsvideoer lavet af amatørbrugere findes der på internettet, eller videoer, der promoverer Skype. Det her, det er jo så bare en i den relativt udbredte genre. Men det er nu et fænomen, men altså, det er jo sådan, der har været med alle mulige teknologi. Der er en tidsforsinkelse på, at det bliver adoptet af en critical mass, og det er ved at ske, hvis ikke det allerede er sket med Skype. Det er også derfor, det er relevant at tage den her snak og tænke de her tanker om, hvad er så det næste, og hvad kan Skype bruges til i dag af nye, kan man sige, virtual presence løsninger, som kan effektivisere forretninger og frivilligt arbejde. Altså det, der er så fantastisk ved Skype, er, at det giver dig den her samtidighed i kommunikation. Det er, at det er ikke, det er ikke fjernet i tid. Det vil sige, det er ikke noget med, at du skal sidde og vente på at få et svar. Du får reaktionerne og responsen direkte fra din modtager. Og det er ligegyldigt, om vi snakker om en mod en kald, som vi sidder og laver nu, eller vi sidder fem mennesker i den her i den her videokonference, eller om vi er op til de der 20 stykker i et voice call. Og så er der jo også tekstdelen, altså ved at du har en instant messaging, en chat klient. Du har så mange niveauer at arbejde på i Skype, at jeg tror, at en af de ting, der har holdt folk tilbage, er det her med, at de har tænkt det sådan lidt sådan pseudo-corporate. At de har troet, at det var sådan lidt sådan mest til virksomheder. Du ved, ligesom konferencetelefoner. Yes. Det er sjældent, at jeg har været i selskab med mennesker, som i tidens morgen brugte for eksempel medhørsfunktioner på en telefon. Og det er jo i virkeligheden bare det, konferencetelefonen er. Det er jo bare en medhørsfunktion. Nå, hvor alle så kan gribe knoglen og snakke ind. Ikke? Men det er en adfærdsproblematik. Det er ikke fordi, at teknologien ikke er der eller har været der. Mange af de her ting har jo været der rigtig længe. Men har ligesom manglet den der lette måde at gå til det på. Og det er der, jeg mener, at Skype har virkelig et kæmpe potentiale. Fordi de nu har udviklet et produkt, som selv folk af min forældres aldersgruppe kan finde ud af at bruge. Ja, og det er grunden til, at vi sidder, det er Skype, kan man sige, vi snakker om, og ikke Google Plus eller Brosix eller de mange andre alternativer. Det er jo simpelthen bare, fordi det er den bedste helhedsløsning, vi har fundet at bruge lige pt. Og fordi, at de her funktionaliteter, som i virkeligheden, der er det vigtige. Ikke? Og endnu mere, fordi at der er tit et problem med adoptionen, det er, at der kommer nogle gange sådan den der opbrudstid, hvor at early adapters har nået en eller anden mængde, og så begynder der at komme nye produkter af samme art. Og så er det egentlig et problem, fordi så bliver de lige pludselig spredt igen. Det vil sige, så når de ikke at disseminere informationen ned til næste led, fordi de lige pludselig alle sammen sidder og begynder at diskutere med, om de nu skal bruge Vivo, eller Google Plus Hangouts, eller JavaScript-funktioner. Der er jo tusindvis af ting, der bliver udviklet bagefter. Det, der er vigtigt, det er, at der er nogen, der så netop tager over og sørger for, at det når at blive spredt ned til næste led i kæden. Ikke? Yes.
Men i forhold til hvad vi så mener, man kan bruge Skype til, hvordan man gør det, ikke? I forhold til adfærdsændringen, som er ved at ske, som det her medfører, det er det her skift fra anonymitet i den virtuelle kommunikation til non-anonymitet, det vi kalder anonymity, som så går ind og sikrer autenticiteten. Men altså, det hovedproblematikken i det her, det er jo lidt det er angsten for kameraet. Ikke? Så indtil man vender sig til at stikke sit ansigt, hvordan det nu end ser ud på dagen, og sin baggrund, som i det her tilfælde er begge vores hjem, eller et rum i dem, og at stikke dem ud til offentlig beskuelse. Det kræver en tilvænning, og det er sådan en, det er en kamel at sluge, men så er den fandme heller ikke større, og når det er gjort, jamen så har man alle de funktioner og muligheder, som vi snakker om og lægger frem her. Ja, og der kommer du faktisk lidt rundt om en hel del emner på en gang, fordi for det første den her anonymitet overfor non-anonymitet, der har du hele problemet med early adopter-gruppen, fordi de er jo alle sammen en del af det her, der hedder Anon eller Anonymous. De er alle sammen fra den tid, hvor det at stikke sit ansigt frem, det var så tabubelagt, fordi man var bange for konsekvenserne. Bange for konsekvenserne fra retsinstanser, bange for konsekvenserne fra lokalsamfund, bange for konsekvenser i det hele taget. Men det var også lidt, det var jo sådan en lidt anden tid, de har rundet af, ikke? For 5 år siden er et stykke tid, når vi snakker internetudvikling, og det var et mindre miljø, det var et meget, meget mindre miljø dengang. Lige nej, det derfor var det også meget mere sensitivt, hvad det var, du sagde og gjorde, og hvor meget du stak ansigtet frem, og hvad du havde i din baggrund, altså hvad du... sådan noget som autoritet, om du havde nogen meritter til at udtale dig om de her ting. Så alle diskuterede på lige fod, altså alle var lige anonyme. Så der er en hel masse sociale årsager til, at det forholder sig sådan. Og det er også derfor, det har taget så lang tid, før folk er begyndt at komme frem. Det var først, da størstedelen af befolkningen begyndte at komme på banen, at mange af dem, der før var anonyme, nu har kravlet frem og ikke er det længere. En anden ting er netop det her med, at det handler nemlig om behavior, det handler om adfærd. At det er svært at vende sig til, at man har den mulighed. Man skal have anledningen, og man skal også ligesom på en eller anden måde ofte så se nogen, der inspirerer en lidt, bruge dine sammenhængsting, og det kan jeg få en masse ud af. Ikke? Det skal komme til dig gennem et menneske. Altså, det tror jeg ikke, den er sværere og større og dybere end den. Med mindre man er early adopter, man siger, ny teknologi, hit med den. Så for alle andre, ikke? Så den der forsinkelse, tror jeg bare kommer af, at det ja, mund til mund metoden, ikke? Den tager lidt tid for at nå en bred middelgruppe. Ja, og så ligger der også det i det med, i forbindelse med det her med, at du skal stå inden for det, du har sagt og gjort, og der ligger jo hele dokumentationsproblemet, eller dokumentationsemnet, som i virkeligheden hænger sammen med både med juridiske ting, fordi for eksempel sådan noget som kontraktlovgivning, der er en verbals samtale lige så bindende som et stykke papir. Så hvis du skriver noget på nettet, eller siger noget på nettet, der kan dokumenteres, jamen, så kan du altså blive draget til ansvar for det. Og det er jo i endnu højere grad, fordi det er meget sværere at misforstå eller modargumentere mod en juridisk fortolkning af en udtalelse, hvis den foreligger som et recorded video call, som kan spilles i retten. Lige nøjagtigt. Og det var det, vi berørte, da du lavede interviewet med Peter Skovhus blandt andet, som jo faktisk bruger det professionelt. Altså de ting, som holdt early adapters fra at begynde at bruge det, det er faktisk de ting, som netop vil få virksomhedsgruppen til at begynde at bruge det. Det er blandt andet sådan noget med, at man kan bruge programmer som Pamela eller Screen Captures eller Camtasia eller alle de her funktionaliteter til at dokumentere det her den her samtale eller det her møde. Vi bruger det så til at producere medieindhold, til at decideret at lave indslag og nyheder og dialoger. Avantgarde filosofi. og det er jo det, der er det næste skridt. Så nu begynder al juraen at spille ind. Og det er et kæmpestort emne, som rigtig mange diskuterer. Men det, der jo i virkeligheden bliver det næste skridt, det er noget, som for eksempel går hele vejen tilbage til det gamle Rom og til jurabegreber.
det her med, at hvordan man dokumenterer ting, og til hvad hedder det, tidlig juridisk historie i England, det her notarius publicus, som er den her offentlige notar, hvor at når man sender noget til dem, jamen, så bliver det dokumenteret, at det er blevet sendt. Og det bliver jo også brugt i forbindelse med patenter og i forbindelse med, hvad hedder det, altså det er jo det samme, der ligger i forbindelse med skøder.